Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til en ny lille video her på min kanal. Jeg har lavet en ny YouTube-kanal, fordi de sidste 8 år har jeg lavet YouTube-videoer til børn og unge mennesker og familier, fordi jeg lavede dem egentlig hovedsageligt ret imod min datter Bella. Bella er nu snart 13 år gammel, hun kan tale og forstå engelsk, så nu skifter jeg, og jeg har lavet en ny YouTube-kanal, der hedder Slice from Denmark. Der vil være link til den i beskrivelsen. Jeg har allerede uploadet nogle videoer til den kanal. Det er en engelsk kanal, der er rettet mod voksne mennesker. Du er meget velkommen til at komme over og kigge, ligegyldigt hvor gammel du er, men jeg laver videoerne på engelsk. Og så laver jeg dem rettet mod voksne, det vil sige, at jeg snakker om voksne ting. Jeg snakker om mig selv, og hvad der sker i mit liv og sådan nogle ting. Jeg vil stadigvæk spille Minecraft og bilspil og lave fjollede fotovideoer og alle de her ting. Så indholdet vil som sådan ikke være anderledes, men jeg retter dem imod voksne, i stedet for mod børn og unge. Og det er ligesom noget, jeg er kommet til et punkt i mit liv, hvor jeg føler, at nu har jeg gjort det her i 8 år. Nu vil jeg prøve noget nyt, og derfor har jeg startet forfra på YouTube. Jeg elsker at starte forfra på forskellige ting. I ved det fra Minecraft, hvis I har fulgt med det et stykke tid. Jeg elsker at starte forfra i Minecraft. Og nu vil jeg prøve at starte forfra på YouTube. Så kig over, hvis du gerne vil se mine videoer fortsat. De bliver på engelsk. Og så håber jeg, at vi ses på min nye kanal. Tusind tak, fordi du kiggede med, og pas rigtig godt på dig selv. Skål, og husk at holde varmen.